dreng laver loose and fruit. Tredje piger jeg ran through. Tredje piger finder ikke en jomfru. De er godt brugt, de er kan få genbrug. Løber efter pik som hamstjul. Jeg står efter pik, er der tale om at dealer misbrug. Camilla boller kun dreng, hvis landbrug. Og Sofie Lu, hun er mere guld end Pikachu. Er det derfor, når hun betyder noget? Monika er stille og mysterisk. Måske hun er en heks, laver voodoo. Måske hun er en mand, direkte fra Rusland. Fucking heks, laver Sankt Hans. Ligger skarp ligner som en bærkniv, helt skarp, nu asiat. Som en ud øjne som en muldvarp. Ligger skarp ligner som en bærkniv. Den er brugt 2 gange nu, ikke brugt lige så meget som tredje pigers underliv. Brugt 2 gange, 1, 2, ingen body shame, men I er alle fed som en ko. Tredje dreng, jeg vil følge lidt takter. Sonja har mere hår på kroppen end turbakker. Camilla kun kører traktor. Tredje piger ingen fremtid. Måske på snor, de leverer pakker. For meget dealer, I burde få en vibrator. Kontanter, de fylder vores sommer. 1000 kroner, vi kunne købe en superskole, Super Bowl. Du og tror, vi rykker tingene rundt ind på all. Men pigerne er kedelige, ligesom gamle damer all. Tredje dreng, vi var smuk. Ronja er klog, men det er kun det. Alle piger i naiv. Silja og Sina med dag. Få jer et liv. I snakker med Ida hele tiden og laver ikke en skid. Tredje dreng, vi får grinden massiv. De andre piger, de er for kedelige at nævne. Vi renten er rapper eller drengen hævn. Er du helt dum, hvis du var studieretning? Ja, så kunne vi helt pensum. Det er nu det gælder. Tredje piger, ingen talenter. Engelsk grammatik vi flækker. Vi kan kun snart vores lærer for lækker. Lægger pigerne i lænker på bænken som bentner. Vores lektier vi flækker. Pildyr på en fyldt med pletter. Kantinen er for dyr om den mætter. Vi snyder folk sendt som Maria vi elsker. 5. modul vi pjekker. I har en bror Tinas list var en Epsteins dokumenter. Giv os eksempler, kan vide hvad den afdækker. Tag den i ring med Camilla. Efterkommer af Conor McGregor. Hvis hun var fucking invalid. For jeg lidt selvtillid slår sig helvede til. En pige i Madrid. 3 mod 1 og I tabte I slår sig som pisfed svin. I ligner nogen der holder gravid. Syge dyr, det er nu det frokosttid. I har stået svandet, hvis I tror I har en fremtid. Ikke modstrid, ellers kommer man ikke at slå en brandskid. Fuck det her pis, jeg er bagstiv. Vi kunne grille jer for days. Alle piger catcher strays, vi rapper på stage. I sidder bare og spiller homescape. Tag nu hjem til jeres home apes. Patricia kold før 12. Ligger på sofaen og ruller rundt som en bold. I alle er så chop, det er fucked up. I kan ikke være sjov uden alkohol, det er fjong. Sofie er fra Hongkong. Sofie er good som Homer Simpson. Den er rap battle, ren overlevelse. Det er ligesom Robinson, tredje dreng, der også der er kong. Vi lever bygget som maraton. Er I underholdt uopmærksom? Piger vi har i snor, røjes hundehalsbånd. Alle der mangler en fag, tag ind til Williams bar ved salon. Tredje piger, ingen fremtid. I kan altid blive stripper. Sælg jeres underliv, gunder hele dagen. Måske det only fans, der er plan. Tredje dreng, vi på banen. Fuck hold med dul om onsdagen. Tredje dreng, vi på pittesdalen. Ja, tredje dreng, vi på pittesdalen.